Hvilke udfordringer er der så med henblik på bevarelsen af de her historiske genstande, I så har? Vi har haft nogle skimmelproblematikker på et af vores magasiner, som desværre er opstået, fordi at vi har fået nogle genstande ind på magasinet, som umiddelbart ikke har været renset godt nok. Vi er ikke det eneste museum i Danmark, der har sådan en problematik, der er mange, der sidder og kæmper med. Traditionelt har det jo været sådan på danske museer, at pengene har været få, og man har jo opbevaret sine genstande alle mulige mærkelige steder. Altså de har været opbevaret i kældre og på lofter og ude i lader, hvor betingelserne bare ikke har været gode. Så der sker jo så et nedbrud af genstandene, og det kan godt ligesom trække sådan en hale efter sig, også selvom man så får de optimale betingelser at bevare genstandene på. Og det skal jo siges, at langt fra alle museer i Danmark har jo mulighed for at have de der superoptimale bevaringsforhold, som vi har lige på stedet. Altså hvad så det her med generelt, kan man sige, der har været sådan en form for underprioritering af de her lokalhistoriske museer og ligesom deres genstandsfelt, hvis man kan sige det sådan. Altså, hvordan påvirker det jeres arbejde med, at der er den her underprioritering, og hvad har du at sige til det? Vi måske oplever lidt, det er, at vi kan jo godt finde ud af at passe på de super vigtige genstande med det, vi kalder for ENB-genstande, altså enestående national bevaring. Det er jo sådan noget som solvognen for eksempel, eller kronjuvelerne. Dem skal vi nok sørge for at passe godt på, men man kan sige, at den brede mængde af genstande, som jo netop står ude på de lokale historiske museer, der er der jo måske lidt større problemer, fordi ressourcerne ikke altid er til, at vi netop kan give tingene de optimale forhold. Og det, der er problemet i det, det er jo, at herude, der har vi jo faktisk langt den største viden om vores forhold og vores samfundsforhold og vores historie i Danmark. Altså, hvordan har det været at leve som almindelig menneske i Danmark for 50 år siden, for 100 år siden, for 200 år siden? Det er jo den viden, vi opbevarer herude på typisk på de lokale historiske museer. Og der kan man jo sige, at hvis ikke vi formår at passe på vores viden og på vores genstande herude, så mister vi jo rigtig, rigtig vigtig viden om, hvordan det er at have været menneske til forskellige tider. Det, der også er problemet i det, ligesom et andet aspekt af det, det er jo, at i de lokale historiske samlinger, der har vi jo også opbevaret den lokale mangfoldighed. Så herude i vores samlinger, der kan man jo vise, at der har været mange forskellige måder at leve på i Danmark og være dansker på, at leve i det danske samfund. Er muslimer en del af vores kulturelle historie i Danmark, eller hvad? Det er det da i høj grad. Om du er kristen eller muslim eller jøde, hvis du har en tilknytning til det danske samfund og har en historie at fortælle, så har det også museets interesse. Og Romo har jo netop indsamlet, Romo har netop indsamlet en moské i Roskilde, som nu vil blive bevaret og opbevaret for eftertiden, og hvis historie er rigtig, rigtig vigtig at fortælle, fordi det jo netop også er en fortælling om Danmark, at vi i løbet af 60'erne, 70'erne, 80'erne får en stor indvandring af muslimske medborgere, og deres historie er jo en del af Danmarks historie, så derfor så er det jo også vigtigt, at vi netop også er opmærksom på at få samlet ind fra den side af vores kulturhistorie. Tit og ofte inden for historiefaget kan man godt diskutere, jamen det lokale, det er sådan, altså det kommer også i en international sammenhæng samtidig med det nationale. Ja. Er der så, altså, hvordan får man så også genstanden til at snakke ind i den? Ja, så er vi over sådan i hvad skal man sige, det formidlingsmæssige perspektiv. Og det skal vi i virkeligheden også have med os hele tiden, når vi går ud og samler genstande ind og samler historier ind. Og det har vi jo også. Det er typisk, vil vi spørge, hvad er det for en historie, vi har her? Hvad er der interessant i historien, og hvordan kan vi gøre den relevant? Og der er det der med at reflektere mellem det lille plan, altså mikroplanet, og så op i det store perspektiv, det nationale perspektiv, eller det globale perspektiv.
Det er selvfølgelig rigtig interessant. Men hvis jeg skal give et konkret eksempel på, hvordan vi arbejder med det, så har jeg jo faktisk en lidt sjov genstand stående lidt længere hernede. Ja. Så. Skal vi lige finde den? Ja, selvfølgelig. Og jamen, Naomi, det du har her, hvad er det simpelthen, du står med? Ja, det er et super, super lækkert stykke uldstof. Meget, meget fint, tyndt vævet, og så med indvævet mønster. Og det er et sjal. Og de her sjaler, de blev populære sådan over midten af 1800-tallet. Og det her, det må sige så være et stykke importvare, og i den grad også globalt, fordi de blev nemlig fremstillet i Indien og fandt så vej til Danmark, som det her også har gjort. Og de blev populære i borgerlige kredse, men er også blevet brugt ude på landet hos såkaldte almindelige mennesker. I dag er de at betragte så meget kostbare, altså sådan nogle, de kan fås antikvarisk. Jeg har ladt mig fortælle, at der er en enkelt eller to familier tilbage i Kashmir, som faktisk fremstiller sådan nogle sjaler, der lidt ligner det her, den her type. Men der kan man jo i allerhøjeste grad tale om en international handelsvare, som finder vej frem til Danmark, og som bliver brugt i den lokale klædedragt. At der er den her kontakt, ja, et eller andet sted, ikke? Det kan man jo også se netop i den her form for kunstpåvirkning. Ja, og man kan jo sige, at igen, altså når vi taler om almindelige mennesker, og hvis vi går cirka 200 år tilbage, så er almindelige mennesker, det er jo de fleste af dem, de bor jo ude på landet. Så bliver de jo også påvirket udefra. Altså der har været lidt en tendens til, at man har betragtet bønder på landet som sådan nogen, der var selvforsynende, og det hele foregik i landsbyen, og man havde ikke vanvittigt meget kontakt, udover at man måske tog til markedet og solgte lidt der. Og det gjorde man også. Men det vi jo kan se, når vi blandt andet går ned i skifterne, det er jo, at der i høj grad er en international påvirkning. Altså når krammeren gik rundt med sine kramvarer, så havde han jo silkebånd med, og han havde bomuldstoffer med og fine andre ting, som jo var importvarer, som kom fra udlandet og som blev købt af de her såkaldte almindelige mennesker. Og man har brugt tjære til at tjære sit hus med, og man har haft kaffe, og man har haft te, og man har haft sidenhen også chokolade i sin husholdning. Og det har jo alt sammen været varer, som er blevet importeret, og jeg er da stensikker på, at når man har tilberedt en kop kaffe eller puttet hvidt sukker i sin kaffe for eksempel, så har der da også været en bevidsthed om, at lige der stod man altså med en eksotisk vare, som kom fra de varme lande, som man kaldte dengang jeg var barn. Så der har jo i høj grad været en påvirkning også ned på det. På mikroplanet og ned til de såkaldte almindelige mennesker.